det godt, man. Altså, hun snakker bare så klamt, jeg får gøjseren over der, og stille og roligt der. Terkel og Jason skal... Er I klar til det? Ja! Nu skal I... Ja, Silas. Ja, jeg studerede min morfars musikleksikon her i weekenden, og der fandt jeg over udtrykket funky. Hvad betyder det egentlig? Musik skal smages og føles og lyttes og danses. Der er musik i alting. Så er vi klar til at lægge lidt hurtigt på ordet, og alle børnene synge med. Men med god hør. Tak. Silas, tak. Det svinger. Silas. Tak. Nu var det blevet tid til sidste time, og klassen skulle have dansk. Men i stedet for deres klasselærer Yvonne, kom der en underlig. Ja, Gunnar der. Gider I lige sætte jer lige så stille ned? Undskyld, Gunnar. Ja? Jeg hedder Silas, og jeg vil godt melde mig frivilligt til at løbe ned på depotet efter kridt. Hold da op. Almindeligt og farvet. Altid. Nu skal jeg hedder Gunnar Bjerre. Og til jeres klasselærer Yvonne, vej, som man aldrig må gå over uden en voksen. Og ude på den vej, der kunne bilerne simpelthen ikke nå at bremse op, før det var for sent. Hun kommer ikke tilbage mere. Sådan. Silas? Jeg ved godt, hvad det er. Børnene havde godt hørt om de her Rudolf Steiner-skoler, som jo i korte træk er skoler, der går ind for, at legetøj skal være kedelige at lege med. Helst noget med en eller anden åndssvag trædukke uden ansigt. Det skal børnene selv fantasere sig til. Sådan en kæreste har jeg engang haft. Ja, hun var ganske vist ikke lavet af træ, men desværre. Nå, anyways, tilbage til timen. Ja, tak til Silas for den forklaring. Nå, unger, nu må vi hellere lære hinanden lidt bedre at kende. Og jeg har taget sådan en ærtepose her med, som vi kan kaste til hinanden. Ja, og... Eller hvad siger I til, at vi bare holder fri nu? Ja! Det er sådan, at jeg har fået en henvendelse fra Gorillaklubben, som jeg er medlem i. Hej, drenge. Tag stille ned på numsen en gang. Undskyld, Gunnar? Ja, Silas. Hvad er forskellen egentlig på en sortbrød salamander og så en helt almindelig tvehalet tværspandet salamander? Så bytte købmand og klappe kæft selv. Det står i aktuelt, at du far, han kan tæve hver en af dem. Og hvis du tror, at Helle kan give mig spejl, når jeg disser dig. Hvis nu I giver mig 5 kroner hver, så nu skal I høre. Og I må også godt gå ned til søen, bare I holder en god afstand til vandet. Klokken 10, for vi skal op klokken 5 i morgen. Ja, Silas? Hvad hvis man godt vil i seng klokken 9:30? Ej, ja.